Yes. Hvad hedder det nu? Ja. Så på værelse og... Ja. Hvad er det? Twitch. Livestream. Beskrivelse i bunden. Tryk på det. Det er nu. Eller aldrig. Jeg gør det et stykke tid. Jeg lukker lige vinduet, og jeg spiller sådan her. Så sikkert facecam. Nej, facecam på. Så spiller jeg sådan her. Jeg ved ikke. Og I skriver fandme bare i kommentarerne, så er jeg glad. Yes. Det var så fucked up. Har det? Plus, jeg skal lige lukke vinduet. Nej, fuck. Fuck, jeg hader det. Nej. Ej, men i hvert fald livestream nede på den, det bliver sendt. Den der her bliver sendt både på Fuglen.dk og på min den der ser almindelige video på. Ja, yes.